Hej, velkommen til Finn og Ole. Jeg er Ole, og det er Finn. Nå, okay. Og det her er det bare en testprøve, så vi lige kan se, hvordan det lyder. Hej, velkommen til Finn og Ole, brevkasse. Brevkasse? Madkasse? Nej, det er ikke det samme. Vi har fået lov til at lave et lille program, der hedder Finn og Oles brevkasse. Brevkasse? Hvor I kan stille spørgsmål ind til os på deres side, eller forummet, foråret, og så er der noget, der hedder Finn og Oles brevkasse. Så skal I gå ind og skrive, hej Finn og Ole. Hej med os. og så svarer vi jo på video. Ja, Eller måske nogle gange på, så hvis I har problemer med livet, så kan I bare spørge. så spørger vi. Nej, så svarer vi. Og så kan I, nu har vi en brev, fordi vi er lige begyndt. Ja, Og så er jeg i går ude på gaden, så jeg en lille dreng, der hedder Mathias. for 4. B. Og så sagde han, hej Finn og Ole, fordi mig og Finn og Ole, vi er gode venner. Ja, Og så sagde han, hej Finn og Ole, jeg har ingen penge, men jeg vil rigtig gerne have slik. han vil gerne have slik. Hvad gør jeg? Hilsen Mathias. 4. B. Og så sagde vi, hej Mathias, hvis du ikke kan få slik derhjemme, så går du bare rundt på hele byen. Hele byen ud over det hele. Og så siger du, banke på, har du noget slik til mig? Så hvis du siger, nej, jeg har ikke mere. Så skal man begynde at synge. Og danse nogle gange Ja, foran døren. det er med os. Ja, men så nogle gange, så lukker de stadig døren. Ja, Så skal du bare gå ud på vejen, og så sige, jeg har ikke nogen penge. Og så siger du gerne, syng du gerne, jeg vil gerne have noget slik. Og så får du mange penge. Det gør mig og Bob, Bubber. Nej. Ole. Finn og Ole. Jeg glemmer nogle gange, hvad du hedder. Ja, også mig. Du ligner Bubber. Tak. Det er min fætter. Sej. Nej, det er det ikke. Nå. Nå. Og må jeg sige noget til menneskerne? Ja. Hvis det er, I synes, jeg ser lidt underlig ud med de her briller, så er det fordi, jeg har sådan noget, hvad hedder det? Ja, øjenhulebetændelse. Jeg kan ikke se noget med mine briller, fordi så kommer der dyr ind og spiser det. De spiser det? Ligesom mågeren. Ja, Pas på mågeren. De spiser jeres øjne. de spiser jer. Det gjorde vi sidste år. Ja, der spiser vi måger. Så nu har han ingen navn. Se, han har ingen navn. Den er helt væk. Det var et træ.